Når jeg lytter til Suspekt, så bliver jeg på én gang fascineret og forelsket og virkelig frastødt over, hvor decideret ulækre I kan være. Er det nødvendigt for jer at være så ulækre, som jeg er i jeres tekster? Det er nødvendigt for os at skære ting fuldstændig ud, og det er nødvendigt for os at være i ekstremvejr. Vi er i en yderpol i forhold til mainstream musik. Så ja, det er det. I er jo pæne unge mennesker, og jeg er kærester, og nogenlunde sunde fritidsinteresser, jobs osv. Så man kan sige, at alt det der hardcore suspekt ting, hører det fortiden til? Nej, jeg ved ikke, om vi forholder os til fortiden. Jeg forholder mig til det, der er nu, og samtidig det, vi laver her. Så nej, jeg prøver bare at lave musik med energi i, og det er i virkeligheden det, som vi gør, for at det ud gennem den, ligesom Michael sagde før, det er en eller anden form for ventil. Men jeg er nødt til at spørge til fortiden, om der er noget, I skammer jer om, I har lavet på et tidspunkt. Nogle episoder. Det vil være dumt at skamme sig, vil jeg sige. Det er dumt. Der er ikke nogen grund til at tvæle over fortiden. Der er en, hvor vi kom til at ødelægge Aalborg Studenterhus, som vi skammer os lidt over, der var vi lidt mindre, der kom vi til at bruge 1000 kroner på lidt rødvin. Og sende. Vi fik en god undskyldning. Hvad lavede I, altså nøjagtigt, det skete der? Alt. Slås og bollede over og fyrede den af, noget som vi gjorde dengang. Og så sendte de der for 1000 kroner flaske rødvin op til dem som undskyldning? Ja, fordi vi skulle bruge Aalborg Studenterhus igen til at spille, og det havde egentlig været en meget fed koncert, og så det var lidt svært for dem i virkeligheden. Men opførte jer det jeres ordentligt derfra? Ja, selvfølgelig. Det har vi gjort lige siden. I skal have aftens sidste nummer, som er for Suspekt, featuring Michael Simpson og band. Det er Proletar. Det her, det er oprindt. Det er begyndelsen til ny tid. Kommer hjem og finder en kone, der har fået eget hus. Han havde tænkt at leve og dø som Proletar. Hvad er Proletar? Hvad siger til radiohuset? Stik om lappe i vejret. Hvad siger haft? Det er fucking god aften i aften. Camilla J.D. på backstage. For Michael Simpson. For Suspekt. Tøfler huden af og vendt lortet på vejen for ikke at strænge som en musikal. Mellem folk bad de remoulade og pomfritter. Forstadens glitter og glamour blandet med dårlige snitter. Træt af at servere de riges røv med luksusvarer. Eller der er en bøf over grillen til en mukken skar. Erfarlig folk der åbenbart er lige så brugt som mig. Med nul tolerance gennem de hjerte hvor en duft er nej. Proletar med det samme træningssæt som Rune har. Fodboldbakker gennem betonmørket som en dromedar. Hjem til jordhulen og forbi bulen med vennerne. Ind for kulden tilbage til liv så vi glemmer det. For røgen lægger sig tygt i bunden af lungerne. Spreder sig i systemet så vi ikke kan mærke vi hungerne. Jeg vader gennem tårerne til lyd af skrig på mågerne. Og håber det sidste gang jeg går i sko og snit til sunderne. Men glemmer fuck it jeg klarer det fint indtil videre. For børn som os bliver videre ledende blind. Efter bedre tider skubber sæder selvom vi ved at vi ikke har penge til det. For lige så snart vi har ballet skal hele verden se det. Det er det samme for de stiger op. Men jeg har ikke den der siger fuck. Hver gang jeg tror for at vi har ændret sig lidt. Er der ikke noget nyt. For det er slet ikke det samme og jeg slår. Det er det samme for de stiger op. Men jeg har ikke den der siger fuck. Hver gang jeg tror for at vi har ændret sig lidt. Er der ikke noget nyt. For det er slet ikke det samme og jeg slår. Det er hvor jeg kommer fra det tætheden. Der binder lortet sammen. Brødder der bringer skam og bliver set på som lortet i valgstammen. Fordi de bøser ikke kan det sammen. Og på ingen måde har noget at gøre. Men det fucking målgruppe de prøver at ramme. Jeg bliver for alt for slået de lorte luder. Mine gutterne jeg elsker at tale dårligt om. Og samtidig på de hverdage til jeg smuldrer. Det samfundslag der i jeres verden ikke eksisterer. Røvhullet jeres afkom for guds skyld aldrig. Hvor imiterer. Og samfund gør det fordi lortet er fucking interessant. For mit liv har sat dit lorte liv. Det er jo pludselig interessant. Så jeg kan tage et stykke af et lyd og stik det op i arsen. Har ikke mistet besættelsen. Men glemmer, fucking jeg klarer det fint indtil videre. For folk som os bliver ved og ved i blind. Efter bedre tid der skubber slæder. Selvom vi ved at vi ikke har penge til det.
at se hver gang jeg tror folk de har ændret sig lidt. Han er ikke blevet nyt, for det er slet ikke det samme. For det står det er det samme, for det stiger bom, bom. Jeg er ikke det at se hver gang jeg tror folk de har ændret sig lidt. Han er ikke blevet nyt, for det er slet ikke det samme. For det står det er det samme, for det stiger bom. Husk, at du kan gå ind på dr.dk/backstage, hvor du kan gense det her program og sidste uges program med Kim Christensen og Big Rings. I øvrigt kan du også ind på hjemmesiden se, hvordan du kan få billetter til at komme herind og se backstage i optaget, hvis du har lyst til det. I næste uge skal du glæde dig, der deler vi scenerne op i to igen. På den ene synes bjerre stå, på den anden kan bare knort stå ind til slutningen af programmet, hvor de stiller sig midt på scenen og laver et mashup af to af deres numre. Vi ses. X-Factor fundet. Kom med på en rejse tilbage i dette års du, X-Factor. Ej, jeg nærmest flet. Lige nu. X-Factor Special. I morgen kl. 20 på DR1. バカ。お前が目をつぶって祈ってる時だよ。今一瞬体の痛みで動きが止まった。